Det var da vildt, vildt, vildt. Så er vi tilbage her på kanalen. Ej, hvor ser jeg træt ud. Men jeg har i hvert fald lige været i bad. Det var skønt. Det vil jeg gerne indrømme, at det var bare skønt. Nu har jeg lige lavet lidt morgenmad. Det er yoghurt med mysli. Jeg er blevet en rigtig yoghurtsperson. Hvis der er noget, jeg elsker ved brown, så er det, at man... Okay, det ser godt nok også vildt ud, hva'? Godmorgen venner, og velkommen til endnu en vlog på min kanal. Velkommen til, at det er i dag er blevet lørdag den 18. marts, og jeg skal lige have min stemme i gang, fordi jeg har ikke snakket med nogen indtil videre. Og så bliver man nogle gange sådan lidt... Okay, jeg ligger lige hurtigt makeup, og så vender jeg tilbage. For jeg kan ikke multitaske umiddelbart. Så er jeg sgu blevet klar. Der er faktisk ret meget rosin i den her mysli. Jeg kan ikke lide rosiner så godt. Så det er sådan lidt semi-irriterende. Men altså, jeg kan godt spise dem. Det er bare ikke lige min livret. Det er lørdag. Og lørdag er, som jeg altid siger, en af de bedste dage på ugen. Det er faktisk den bedste dag på ugen. Jeg havde en meget stille og rolig fredag i går. Hvis I har set min sidste vlog, så ved I godt, hvad jeg lavede. Fordi jeg vloggede i går. Nu vlogger jeg igen i dag. Jeg elsker at vågne op om lørdagen uden at have tømmermænd. Og jeg har heller ikke tænkt mig at drikke i dag, fordi jeg tager hele den her weekend alkoholfri. Jeg var stiv i torsdags. Det var meget spontant, og det var fucking hyggeligt. Det, der kommer til at ske i dag, det er, at jeg her kl. 11 skal mødes med Anna Maria, Katrine Fisker og Mia Rasmussen. Og det bliver fucking hyggeligt. Jeg synes altid, det er så hyggeligt at sådan være sammen med nogen, der laver det samme som mig. Og det vi skal, det er, at vi skal mødes nede på noget, der hedder Apotek 57. Og jeg har aldrig været der før. Jeg skal i hvert fald bare have mig en dejlig kop kaffe, og så skal vi bare sidde og hygge. Det er faktisk det, jeg sådan ved kommer til at ske i dag som det eneste. Ellers så tager vi bare dagen, som den kommer, som vi jo siger. Jeg har Godmorgen Danmark kørende i baggrunden, fordi at det er så hyggeligt. Klokken er lige nu ved at være 11:15, og vi skal være dernede kl. 11. KH, hun er så sød at tage mig med herfra, fordi hun er i bil. Så hun kommer og henter mig om 2 sek-agtigt. Så håber jeg bare, at I vil følge med på den her vlog. Det er det, jeg har at sige. Og i dagens anledning er jeg meget blå. Jeg har den her, det er jo egentlig lidt en jakke, men jeg bruger den som trøje. Og den er fra Mads Nørgaard, og jeg købte den i genbrug. Og jeg har en vlog derfra, så hvis I kan huske det, så er I seje. Det bliver bare lige fortælle. Så er den der ude af døren, og nu venter jeg på, at KH hun kommer og henter mig. Er det hende, der kommer der? Hun kommer. Ad et trælsvær, det er seriøst så ulækkert. Så er vi der. Så er vi på tur. Så er vi på tur. Nu skal jeg lige på den lille... Jeg købte jo en lip liner i normal i går. Hvad for en? W7? Ja, den her. Nå. Er det den, du har brugt? Jeg bruger den, men i Very Nude. Nå. Det der, det er de bedste lip liners. Jamen, det er det, alle siger. De glider bare på. Okay. Jeg har brugt den her lip liner fra normal faktisk ret god. Og så bruger jeg pt. En lægepomade med farve i fra Estée Lauder, og den er sygt god. Jeg elsker den. Den ser ret vild ud, men så vild er den slet ikke. Så blev det lørdag. Vi er på vej. Jeg tror, Anna har tømmermænd. Tror du også? Jo, det så jeg. Hun har det ikke så godt. Nå, den der. Ja. KH, hun siger, at nå, til den her. Ja, det er en bil. Anna og Mia skal til event klokken. Hvad var det? Kvart i et, så der skal vi lige hygge lidt videre. Hvad skal vi lave så? Det kan vi bare finde ud af. Hvor er det, Mia? Hvor? Hej. Ja. Hej. Det er sgu da heldigt. Anna er begyndt at spise orme. Ja, det er sådan fremtiden, venner. Vores kommende kost. Dejligt. Har du tømmermænd? Meget. Ej. Du er smuk som altid. Tak skal jeg. Men jeg har virkelig sovet 4 timer. Ja, det er ikke godt. Nå, de andre to er her. Kukuk. Kukuk. Kan vi lige tage et stoppen derinde, hvor vi bare står og kukker? Ja. Kan vi tage dig på? Ja. Det er fuck, vi har alle sammen sorte på. Vi er kommet ind på apoteket. Og vi er heldige at få et lille bord. Ja, der er fucking mange mennesker. Det er slet ikke sådan et sted her, jeg normalt kommer. Den er tak. Så nu sidder vi, og vi skal have noget kaffe, men der er sygt lang kø, så vi venter lige. Jeg skal også have noget at spise. Jeg har brød med ost. Nej, hvor lækkert. Ja. Og de andre to sidder her og ævler. Ja. Nej, hvor dejligt det her lys. Det er fucking dårligt. Man sidder meget klods op og ned af andre folk herinde. Nu er de andre to op og bestille sager med os. Ja, vi har lige sådan en lille bestilling. Nat skal have en filterkaffe med mælk. Jeg skal have en latte, en bolle med smør og ost og grapefruit juice, hvis de har. De står heroppe. Kan man ikke få latte? Hvorfor kan man ikke få en latte? Nu kan man ikke få latte herinde, og det er vi lidt skuffede over herovre. Nej, hvor dejligt. Lækkert. KH har fået en bolle, og Anna har fået en bolle. Og mig og Mia skal bare kaffe. Åh, jeg glæder mig til at spise. Nej, jeg synes, jeg lige har. Men ved I, hvad jeg tænkte i går? Åh, oh, det kan lige være meget øst. Du gjorde det ikke i kameraet. Hvad var det, jeg skulle gøre? Du havde osten på heroppe. Jeg tror ikke, der var i kameraet. Jeg tror, den bedste heroppe. Det er løgn. Opstillet. Og for en femmer. Du sagde sådan. Men skal jeg lade ud mig? Nej. Kender I det, man tager nogle chancer med, hvor man stiller sit kamera? Altså lige på og så falder det ned om et minut. Jeg har jo lige opdateret min telefon her for nogle dage siden. For at få den her. For at få den der emoji. Og nu elsker jeg det så meget. Den er også
Den er da så cute. Vi har kun rådet en kop kaffe, faktisk. Og vi har en mere et andet sted. Ja, jeg vil gerne have en rigtig flot plante, men jeg ved ikke, hvor du skal så. Fordi at jeg har for mange, jeg elsker at købe nipse ting og vase og alt sådan noget til min lejlighed. Men min lejlighed er mini. Og nu tager Mia over. Lyset, det er bare, er det ikke elendigt? Ja, det er elendigt. Man kan ikke engang se mig. Så er vi bare dem, der er gået. Nå, jeg føler dem. Dem her? Ja. Sæberne? Har din profil? Det er virkelig flot. Wow. Og det er nok sådan, at der kan prise. Det regner, og det er ikke noget, jeg har bestilt. Så går jeg ikke. Nej, så kører vi. Anna, hun har lige været til eksamen, og det gik rigtig godt, ikke? It did. I am good. Godt. Ej, der var vi søde. Ja. KH har ingen benzin på drengen. Den er ret low, og så er vi in the city. Vi har sagt farvel til Anna og Mia, og det var skide hyggeligt, ikke? Skide hyggeligt. Nu skal vi parkere lidt tættere på den butik, vi skal ind i, som er Tine Home. Tine K. Tine K. Nu har vi fundet en parkering. Det tog alligevel lidt tid, faktisk. Og vi holder ikke engang vildt langt væk fra, hvor vi var før, men det ville vi hellere. Så nu skal vi hen i butikken. Og vi skal lige forbi Netto først, fordi jeg skal have en booster med mango, som KH siger er vildt god. Jeg er åbenbart en energidriksperson. Løber du? Jeg har brug for lommer. Kender du det? Har du ikke lommer? Nej. Det er det ikke. Der er der lommer i her. Jo, jeg kan ikke gå sådan her. Så går jeg sådan. Jeg Nå, du vil have hænderne i. Ja. Ah, jeg er med. Den her Netto, den ser så god ud. Ja, det er rigtigt. Det ligner sådan en, der har mange spotvarer. Det skal vi lige se. Ej, det er flot. Det er meget flot. Vi er inde i Netto, og jeg skal have bloklys, for det mangler jeg, for jeg har dem tændt konstant. 8 kroner koster 1. Hvor mange skal du have? 80. Nej, jeg skal ikke have så mange. Okay, hvor mange så? Måske 5 eller sådan noget. 6. Ui. Så er det ud. Tak. Jeg tog både grå og lilla. Ja, det er godt gået. De er ret tunge, men det er dejligt. Nu har jeg masser af lys. Jeg elsker serin lys. Det gør også meget. Skal du have en tekst, så tager jeg en lille ud. Jeg er åben for dig. Ja, det må du gerne. Nå, jeg er spændt på smagen her. KH tror godt, jeg kan lide den. Den er godkendt. Og der er 0 kalorier i, så er den endnu bedre. Nu skal vi over i den butik. Vi er endelig kommet frem til Tine K Home. Den er nemlig flyttet, fordi den plejede at ligge... Hvad hedder den? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg er ikke så god til gader i København. Men Tine K Home. Så nu vil vi gå ind, og så skal jeg finde mig en lille plante. Der er meget flot herinde, vil jeg lige sige. Er det den? Ja, men den kan jeg ikke lide. Den skal være mere sådan lille og tæt. Det hele er pænt her. Det er faktisk virkelig sødt. Helt vildt. Hov, se her, der flere. Den der er jo ret lille. Ja, den er god, den ja, der. Den er faktisk god. Når man går rundt herinde med den her, så skal man gå ud. Ja. Se lige det her arrangement. Det er virkelig pænt. Ej, og den der lampe. Det her er virkelig godt glas. Det ligner nogle ralle her. Er det ikke rigtigt? Jo. Iskaffe. Hej. Jeg sidder på Bistro Central. Jeg sagde bare hej. KH har købt bordpind med til den her café. Vi har sat os på Bistro Central. Jeg har faktisk aldrig siddet her. Det er vildt hyggeligt. Vi skal bare lige... Ja, der er lidt koldt. Vi skal lige have tændt den, der varmer. Og så skal vi have noget kaffe. Vi har bestilt 2 filterkaffe, ikke americano. Og hun fik købt sin plante inde i butikken. Den er meget, meget flot. Så nu sidder vi her og hygger os, inden vi skal videre i dagens program. Ja. Og det har bare været en dejlig morgen indtil videre. Så har vi fået 2 americanos. Og det er de ser faktisk gode ud. De ser meget creamy ud. Og så har vi fået tændt varmelampen. Ej, jeg er spændt. Taste test. God. Ja, mega god. Ikke? Den er faktisk virkelig god. Den er virkelig god. Lidt apoteksur, så er det ret reklameret. Ja, jeg heller ikke. Jeg var ikke så fan af apoteksur 50. Det kunne jeg heller ikke. Altså, det var hyggeligt, men det er ikke lige noget for mig. Vi sidder lige så stille og roligt her, og så har vi fundet ud af, at KH, hun er på Naked hjemmeside. Der var hun. Så er hun på Naked hjemmeside. Så er hun på Naked. Det synes vi faktisk er ret grineren. Og udover det, så er vi helt op og kører over den her kop kaffe. Jeg gad godt lige hurtigt i Magga. Yes. Er det muligt? Ja. Jeg elsker Magasin. Det tror jeg godt, man ved. Men man er nemlig aldrig i den Magasin herover, så det skal vi. Kan I huske, at jeg fik sat sådan en lille klistermærke dims på min jakke? Det er sgu faldet af, så nu er der revne igen. Vi er på vej i Magasin, ja. Og hun går med sin plante. Jeg har fået en ny ven. Skal vi give ham et navn? Ja, han hedder Torben. Okay. Det er faktisk et godt til en plante. Jeg har lige siddet og ævlet i morges om, at jeg har alkoholfri weekend. Nu har vi lige taget en lidt spontan beslutning. Og det er, at vi skal i byen i dag. Med Franne. Med Franne. Vi skal hygge os. Vi er inde i H&M, og vi har lyder chancen 1-10, at Nat hun tager den her på i byen i aften, og vi ser begge to 5. Må jeg sige en ting om Divided? Ja. De har næsten kun cropped ting. Det er faktisk rigtigt, ellers er det så akavet længde. Er den sej? Ja, det synes jeg. Det ved jeg ikke helt. Jo, den er så dejagtig. Den er super sej, så meget kan det her tøj på. 100 kroner. Ja, det er også det. Er du sikker på, at du ikke vil have den? Ja, ja. Du prøver den lige på os. Okay. For jeg føler, du mere det her. Det er bare ikke så godt, når jeg har den her indenunder. Tag den af. Jeg er bare en t-shirt. Jamen, det beror. Det er sejt. Det ser sejt ud, du tager en t-shirt og så det der. Synes du? Ja, det synes jeg ser sejt ud. Den er altså mere dig. Jeg synes, den er fed til dig. Jeg er ikke på. Nå, jeg er heller ikke 100. Hvorfor er den her? Jeg synes, den er sej, men der er noget ved den, der siger det vejtet. Det gør da ikke noget.
du skal besvine det vej til nu. Jeg elsker bare farven. Er den helt krum? Eller hvad? Hvad siger vi til den? Den er bare meget skrige. Ja. Nej. Nej. Det synes jeg heller ikke. Okay, vi slukker lige fjerde. Jeg har fundet ud af, hvad jeg skal på i aften. Det bliver sådan, det bliver lige til den kedelige side, men så må jeg bare spice resten lidt op. Ja. Det er sådan to pakke her med t-shirts. Og KH synes, jeg skal have den hvide på. De er lidt cropped i det. Jeg ved ikke, om jeg er mest til den hvide eller den sorte. Jeg tror, den sidder flot på armen. Ja, nu ser vi. Men det er i hvert fald planen indtil videre. Jeg gider ikke lige prøve dem, fordi man ved, den sidder fint nok. 200 kroner, det synes jeg også er så god. God pris. Nå, så nu går vi ud af H&M igen, og så skal vi lige makke, og så er vi hjemme. Welcome to my crap. Fuck, vi er smadret, vi to. Vi er ikke mennesker lige nu. Vi er ubrugelige. Vi kan ingenting i vores liv. Fuck, jeg har ingen medicin. Nu skal jeg lige fortælle jer, hvad der skete. Vi var i magasin, det har jeg ikke lige filmet, fordi at det var hurtigt ind-ud-agtigt. Vi fandt ingenting derinde. Men noget andet, jeg købte i H&M, ud over de der t-shirts. Det er lidt vildt. Mit outfit bliver meget basic i aften. Og derfor så tænkte jeg, hvorfor ikke lige spice det op. Så jeg har købt den her. Den kostede 129, så jeg var sådan gratis. Det kan lige være en lille sandwich. Ej. Vi er så trætte. Altså det er vildt, hvor trætte vi er. Så vi skal begge to hjem og have et lille nap og have noget mad og gøre os klar. Og så mødes vi klokken 7:30. Så det bliver godt det hele. Vi har 3 timer eller sådan noget, så det er fint nok. Hjem og sove, og det er nu. Og vi skal have strøm på, som altid. Så er jeg hjemme, og prøv at se, hvem vi har besøg af her i weekenden. Sarle, kan I huske ham? Tror jeg godt, folk kan, tror I ikke? Kan det sikkert godt. Vi ses, ikke? Vi ses. Hyggeligt. Sige, guys. Hyggeligt, mygge. Nu er jeg alene hjemme, for nu er gutterne gået ud for at finde noget mad, og jeg skal også have noget mad nu. Jeg har lige hurtigt været smut i Lidl, for jeg manglede meget lidt ting. Blandt andet en smør, det har jeg ikke mere tilbage, og jeg kan ikke leve uden smør. Så var jeg lige hurtigt i Lidls Bagegård, fordi hvis I ikke ved det, så laver Lidls Bagegård de bedste osteboller i byen. Og de ser sådan her ud. Der er totalt meget ost på toppen, skulle jeg til at sige. Der er ost på, og det er de er så gode. Og så med smør og en skive ost. Så har jeg åbenbart lige købt, som en lille dessert, en donut. Og det her, det er sådan en donut, jeg tror ikke, der er noget inde i. Kun med sukker, og det elsker jeg faktisk allermest. Så det er røvlækkert. Og til sidst en mælk. Det er simpelthen det. Og så er jeg jo kommet hjem med 6 nye stearinlys. Små bloklys. Dem er jeg glad for. Så er der simpelthen bare serveret ost med ost for alle pengene. Og nu vil jeg spise, og så vil jeg sove, og I skal have strøm. Og vi ses senere. Hyg. Godmorgen. Nu kan jeg lige sætte mig her og snakke lidt. Puh, jeg skal lige have øjne i fjæset igen. Jeg har fået en lur på en times tid, og det har været så dejligt. Nu er det snart tid til, at jeg skal til at gøre mig klar, fordi jeg skal være på Proud Mary om 1,5 time. Jeg har faktisk okay god tid, men jeg kan godt lide at hygge mig med at gøre mig klar, så jeg ikke sådan har vildt travlt og sådan noget. Måske jeg skulle lave mig en kop kaffe og sådan hygge lidt med den, imens jeg nusser med det hele. Nu har jeg lige tændt en lille pejs her i baggrunden. Prøv lige at overveje, hvor hygge det er. Nu vil jeg gøre mig klar og glatte mit hår og ding ding dong-agtigt. God sang. Så skruer vi jer lige ned her. I kan lige se mit outfit, hvordan det ender med at se ud. Den her hvide t-shirt har jeg valgt at tage på. Jeg synes faktisk, den er ret god. Så har jeg nogle helt almindelige sorte, sådan cargo-agtige bukser på, hvor der er lommer. Kan man fornemme det? Og så har jeg taget den her charmeklud på. Jeg ved ikke, om jeg skal tage den på eller af. Det er i hvert fald outfittet, og fordi jeg jo synes, det er sådan en lille smule kedeligt, så tager jeg den her med. Nu skal jeg lige hurtigt finde ud af sko og jakke, og så er jeg der. Nu tager jeg lige lidt pink molekyle på, så ved jeg, at den bruger jeg også nogle gange. Åh, den er sko, den her. Jeg glæder mig sgu faktisk til at komme lidt i byen. Det er længe siden, føler jeg har været i byen i København. Er det her kedeligt? Nej. Ved du hvad? Det er den her jakke, vi ender med at tage på. Og sko, der tror jeg bare, jeg tager mine sorte støvler på måske. Ja, det gør vi. Og så er der afsted. Hold da op, endnu mere cool her. Back again. Vi sidder udenfor på Proud Mary og får os en lille øl. Og der er virkelig gang i byen. Der er polterappen, og der er karaoke, og der er partybus. Vi er på Proud, og der var selvfølgelig nogen, der var forsinket. 4 minutter. Det er også fordi, jeg altid bare er god tid. Nat og Fanny, de er lige gået indenfor for at hente en lille trinken. Jeg skal have en sommersby, fordi jeg får seriøst tømmermænd af øl, og det tror jeg ikke på. De tror ikke på det. Vi er kommet indenfor på Proud, og jeg ved ikke, om I kan høre mig. Og vi har fået en sommers. Så er der ball. Og ægte ball. Yeah.
Så er vi her igen. Godmorgen fra en slidt person. Ja, hvor er det hårdt at gå i byen egentlig. Det er så her, eller hvad? Det er simpelthen blevet dagen efter, og jeg vil bare lige tjekke ind her for at lave en lille afslutning på den her vlog. Fordi det har jeg ikke fået gjort, fordi det er ikke lige det første, man tænker, når man kommer pissestiv hjem. Men det var i hvert fald en virkelig hyggelig aften. Det var så dejligt det hele. Nu vil jeg faktisk bare takke jer rigtig mange gange for at have set med i den her vlog. Jeg håber, at I har hygget hele dagen lige så meget, som jeg gjorde. Det var faktisk virkelig en hyggelig dag. Men ja, hvis I nu har til, så gå ned under og skriv lørdagsbal. Nu ses vi bare igen i min næste vlog. Farvel! Yalla, bye!